På Folkemødet 2014 havde Kraka 2 seancer. En diskussion mellem undertegnede og Lars Løkke, Venstres formand, og en politisk diskussion med skatteminister Morten Østergaard og undertegnede. Det du skal se nu, det er diskussionen mellem mig selv og skatteministeren om den brede politiske situation, regeringens vanskeligheder og muligheder, og så en lille del omkring boligbeskatning også fremadrettet. God fornøjelse. Hallo, den virker. Goddag. Er I lige så hæse som mig? Det var en lang aften i går. Velkommen her til Krakas arrangement. Vi er jo super glade for, at vi kan få lejlighed til at snakke en lille smule politik med de dygtige politikere, vi har i kongeriget. Jeg forstår, at statsministeren gjorde lidt grin med mig og Morten i går, da hun sagde, at nu ville vi have det her arrangement i dag, og da vi begge to snakker uendelig meget, så ville der nok... jeg ved ikke, hvad hun sagde. Morten, velkommen til dig, Morten Østergaard. Velkommen til skatteminister Morten Østergaard. Skal vi ikke give ham en hånd? Ja. Der er nogle radikale iblandt. Hvor mange stemmer på de radikale her? Nej, det behøver jeg ikke svare på. Ved I hvad? Der er jo så mange herinde, og det er måske svært at se, så jeg ved ikke, Morten, skal vi ikke bare være loose og stille os op? Det gør vi. Det gør vi. Vi stiller os simpelthen op på... Okay. Er det bedre? Kan vi sige, at det er også? I må ikke sige det til mine børn. Nej, don't do this. Man må ikke stå op i møblerne. Men det gør vi alligevel i dag. Det vi skal, Morten, vi har en halv time til at... Man kan sige, tage temperaturen på dansk politik. Det er den rolle, du er her. Vi kommer ikke rundt i alle skattelovgivningens hjørner i den her sammenhæng. Vi er lidt... Det er ellers spændende. Vi er lidt på den brede klinge. Det første, jeg skal spørge dig om, det er jo... Nu er der jo nogle af os, der har lagt mærke til, at Lars Løkke, han har snublet en lille smule på det sidste. Der var noget med noget tøj og andre småting. De holdt et hovedbestyrelsesmøde jo af en vis længde, kan man sige, den anden dag på Fyn. Føler I det lidt, regeringen, som om, at I ligesom er kommet op af kisten igen? Men ikke rigtigt, de har ligget nede i kisten, sådan er det jo. Hvordan føles det? Og det føles godt at være i regering, i den forstand, at vi jo ikke har ligget i kisten, Peter Mogens. Det var da et forfærdeligt billede at komme rendende med her fra en start. Tværtimod har vi jo stået ude i værkstedet og bedrevet utrolig mange ting, men vi er jo selvfølgelig glade for, at det ser ud som om, at stemningen i det danske samfund vender, ikke mindst i forhold til økonomien, at det går bedre, og flere finder et arbejde. Og det tror vi selvfølgelig på også vil indgå i bedømmelsen af, om vi har gjort vores arbejde godt nok. Og derfor, ja, så smiler vi lidt, måske lidt mere, end vi har gjort tidligere. Men Morten, du er jo også politiker, og du ved jo godt, at det der med at være rollemodel og opføre sig ordentligt, det er jo også en del af det politiske spil. Og ikke komme i klemme i den slags sammenhæng. I sidder vel der, når I til regeringsmøderne der, sidder I så ikke og siger, den er hjemme, haha, den er hjemme. Hvad sker der i øjeblikket på de møder der om tirsdagen? Det kunne godt tænke mig at høre. Og sådan tænke sig. Kunne I ikke tænke jer at høre det? Hvad sidder man og snakker? Kom så, du kan stå, der er ikke noget prat, det bliver mellem os. Er det ikke enige? Så du kan sige lige, hvordan det er. Jeg tror ikke, du kan drive en politiker op, der siden Uffe Ellemann kom galt afsted med at sige, at den er hjemme. Nogensinde har sagt det. Så det gør vi heller ikke, kan jeg garantere dig for. Men det vi jo går og sådan banket lidt i boksen på, fordi vi gerne vil afsted jo, det er, at vi har jo sadlet et par heste i forhold til at gerne vil lave en vækstpakke, og vi gerne vil lave en beskæftigelsesreform. Og der må vi jo sige, at der har jo været sådan en tradition over de seneste år, at vi forhandlede meget tæt op under folkemødet, og nogle gange lidt hen over folkemødet, men nu må vi jo sige, at vores slutspurt er blevet... Det var forrige år, dengang Løkke var på vej mod Rio. Ja, det er rigtigt. Og, det er vist rigtigt nok, ja. Men under andre omstændigheder, så bliver det jo sådan lidt en anden slutspurt, som vi selvfølgelig sidder og overvejer, hvordan vi kan få tilrettelagt, fordi vi rigtig gerne vil have
begge ting i hus inden sommerferien, så det kan blive lettere at finde et arbejde. Men vurderer du, det bliver nemmere eller vanskeligere nu, når Venstre ligger lidt nede i øjeblikket, at indgå et forlig med dem? Er det dem, I går efter? Ja, først og fremmest bliver det jo nemmere, fordi vi kan komme i gang med forhandlingerne. I al respekt for hinanden, og som I kan høre, så går jeg jo lidt rundt om den varme grød her, fordi vi jo faktisk har en vis tradition for ikke at blande os i hinandens interne forhold. Men, så det bliver jo nemmere i den forstand, vi kan komme i gang. Men om det så bliver nemmere, når forhandlingerne for alvor rykker her, det tror jeg, at vi har til gode at se. Vi håber selvfølgelig, at vi kan få aftaler, og jeg synes også, at de reaktioner, vi har hørt, er, at folk jo langt til ad vejen er enige med ambitionerne i det, vi har lagt frem. Men vi kan jo sige, altså Lars Løkke kommer jo her 6:30 på samme måde. Jeg ved ikke, om han vil stå op. Men altså, jo, så man kan se hans sko. Der kan vi jo spørge ham om hvor engageret de er i de forhandlinger. Altså et bud kunne være, at de havde lidt mere motivation til at komme ind og holde fat i bordkanten og lave noget politik. Men det får vi jo se. Ja, og det er ikke sikkert mulighed for at være, men hvis du vil orientere mig efterfølgende om, hvad han svarede, så vil det være rigtig fint, fordi det kan vi da også håbe, og det gør vi da selvfølgelig, men vi kender dem også godt nok til at vide, at sådan er det med, uanset hvad for nogle politiske forhandlinger det er, at der skal gå lidt politisk marked i det, inden man har nogle aftaler. Det kommer man også til at gøre i år. Det mærkede du personligt, da du forhandlede det her velfærdsturisme, Morten. Ja. Det gik jo ikke så godt. Det er stadigvæk Hjallerup marked. Der blev aldrig rigtig givet hånd, vel sådan? Nej, altså, jeg synes, der var for lidt Hjallerup marked over det. I den forstand, at man stod der og spyttede i næven hele tiden, men der var ligesom aldrig rigtig nogen, der var klar til at handle. Det var spørgsmål og ønsker. Men er det fordi, at du er politisk uerfaren? Du mangler simpelthen redskaberne til ordentligt at lave et forlig derovre i Skatteministeriet? Er det der gik galt? Det kan godt være, at jeg skulle have rådført mig med Mogensen og Christiansen noget tidligere, men det er hjulpet. Givetvis. Men to mandagstrænere der, ja. Men det som jeg synes måske nok alligevel, jeg fik da vist lavet et enkelt SU-forlig og lidt andet godt undervejs, men nej, jeg tror grundlæggende, og det er jeg sådan lidt bekymret over, at så handler det jo om, at de to partier, som har haft mest plads i forhandlingerne, nemlig Venstre og Konservative, jo altså har lagt deres stil noget om. Altså traditionelt set har vi jo stået vagt om, at vi uanset at vi ikke altid var enige i alle reglerne, så holdt vi dog EU-regler, mens vi arbejdede for at få dem lavet om. Og der må man bare sige, at det har de altså skiftet holdning på. Standpunkt, ja, fordi, hvad de kalder det. Ja, det kan være. Jo, det er nok. Det kan jo være, du har ret, men omvendt set fra min ydmyge udkigspost, der var det jo lidt som om, at du kom lidt i klemme, fordi I radikale, lad os nu gå lidt ind i det radikale venstre, det er jo ikke så tit, man taler med sådan som jer. Alt for sjældent, I skulle tale om det. Ja, det må vi gøre, men lad os nu gå ind i, du er jo glad for Europa, voldsomt, og det så vi også her i valgkampen. Det var det eneste parti, der er tilbage i Danmark, der rent faktisk siger, vi kan godt lide projektet, vi er glade for det. Og du er sådan set også lidt glad for det her velfærdsturisme, når det sådan kommer i, kan man sige, en form, som det nu gør. Og kom du i klemme der med dine egne holdninger, og så det store regeringsparti egentlig synes var det rigtige? Fordi det var ufattelig svært at se visdom i ikke at løse det problem og komme videre på det tidspunkt rent politisk. Det var jo en kæde i slægt afsted, og så røg den over til en euroglad radikal i Skatteministeriet. Snublede du lidt i dine egne holdninger, de radikales holdninger? Nej, man kan sige, at sagen var jo ikke ny i den forstand, at den har jo også ligget og simret lidt hos nogle SF-skatteminister, og så blev det mit lod at prøve at se, om man kunne få sagen i land, og det har i hvert fald ikke nået endnu, men det er jo fortsat ambitionen. Men jeg vil bare lige anholde det her med, at vi skulle være specielt begejstrede for velfærdsturisme. Det vi har sagt, og som uomtvisteligt er rigtigt, det er, at der er altså flere danskere, der modtager svensk børnecheck, ikke så langt herfra i Sverige, end der er polakker, der modtager det i Danmark. Og vi har ikke nogen indikationer på, at nogen skulle krydse kontinentet for at komme herop og få fingre i en børnecheck. Det de gør, det er, at de kommer for at arbejde. Når de så arbejder og betaler skat, så vil de selvfølgelig gerne have anledning til adgang til de samme goder som vi andre. Men Morten, og det er jo det, sagen handler om. Jo, men nu er du jo super saglig, og det er I radikale jo tit. Altså, men du ved jo så godt, ja, og det er jo selvfølgelig også derfor, I ikke har flere stemmer. Jo.
Men status er jo lidt, at vi har også regnet i Kraka på det her. Jakob, du må lige keep me honest her. Altså det er jo, eller Christian, 20 millioner, det er ingen penge, vi snakker om, der går til det her. Det er ingen penge til det her børnecheck og så videre. Men det er jo stor politik, og det er symbolpolitik. Og når vi nu tager regeringsforløbet indtil nu, for ligesom at... I har jo ikke været alt for sensitive nogensinde. Heller ikke da jeg var med i Statsministeriet. Det var jo Marianne dengang. Marianne var Vestager. Dengang Marianne var Vestager. Der var I heller ikke for sensitive. Der var I meget substansdrevet. Men vi var noget mindre i øvrigt. I var så noget mindre, ja. Noget større, ja, men de har aldrig skræmt jer at være små. Så det er ikke det. Men jeg vil bare sige til dig, eller spørge dig. Regeringen ligger jo ikke så godt i målingerne. Og I har jo gennemført havreformer. Først sparker I til førtidspensionsmodtagerne. Så sparker I til dagpengemodtagerne. Så sparker I til alle dem på overførsler i forbindelse med skattereformen. Så sparker I til kontanthjælpsmodtagerne. Alt sammen i en god sags tjeneste for at gøre samfundet mere robust på den lange bane. Problemet er jo bare, at der er jo nogle af Thornings-vælgere især, der også lever lidt på den korte bane. Og det har jo gjort, at det er stærkt faldet. Har I radikale i virkeligheden sejret jer ihjel? Og når du sidder der og snakker med Margrethe, det ved du gør tit, du er hendes betroede mand. Hvad sidder I så og siger til hinanden? Sidder I så og siger, vi skal nødt til at hjælpe dem lidt nu, for ellers er det slut her om et år. Så er det jo slut. På trods af Lars Løkkes snublerier. Hvad tænker I hos jer? Har I sejret jer ihjel i virkeligheden? Ja, der synes jeg, at vi skal vende tilbage til et udgangspunkt, hvor vi var på vej op i kisten. Nu synes jeg, at vi er på vej ned i kisten igen. Jeg kunne meget bedre lige samtalen tager en drejning her. Kan vi få et par Carlsberg på bordet? Men det er altså... Morten, det er op og ned i showbusiness. Ja, det må man sige. Sådan er det. Men for at blive i det tema... Ja, jeg forstår, hvad du mener. Men først og fremmest er jeg jo bare nødt til at anholde igen, at vi skulle have sparket til nogen. Tværtimod, så har vi løst nogle udfordringer, så vi kan se i dag, at der er færre unge på kontanthjælp og flere i uddannelse. Der er færre unge, der får førtidspension, som jo ikke var lykken, og som var et problem, der blev set til, mens det voksede sig større og større op igennem nullerne. Så det handler jo ikke om at sparke nogen, det handler om at sørge for at holde nogen på arbejdsmarkedet og skabe grundlag for, at de kan blive der varigt. Men så er du ret i, at det har været mange reformer, fordi vi skyldte dem, kan man sige, vi har brug for det. Og det vi jo sidder og siger til hinanden nu, for at være helt ærlig, det er, at det er jo godt at se, at det rent faktisk ser ud som om, at det har virket, at det var den rigtige medicin, selvom det var svære beslutninger. Og det vi jo så håber, at vælgerne vil have med i deres bevidsthed, når de engang skal sætte et kryds, det er jo, at de vil se på, måske ikke så meget processen undervejs, hvad de tænkte over det, men hvad kom der ud af det? Hvor bragte Danmark hen? Er Danmark i bedre form, og er flere i beskæftigelse og færre ledige, end dengang vi overtog? Og det ser jo ud som om, at det vil være tilfældet, og det synes jeg i hvert fald, når man sammenligner med, hvordan det er gået i andre lande undervejs, burde give mulighed for, at vi kan fortsætte det. Og det er jo ikke, kan man sige, sådan en særligt radikal særkende. Tværtimod må man sige, at det har været et SR-særkende, når vi har haft magten, at det handlede om at få beskæftigelsen op og ledigheden ned. Det har det også handlet om i den her periode, og heldigvis ser det ud som om, vi får nogle gode resultater på det. Synes du, der er noget som helst, der tyder på, at vælgerne de tager det i overvejelse? Ja, det synes jeg, at der er meget, der tyder på, fordi når vi har set, når I eller andre laver undersøgelser af, hvad der bekymrer folk, så er folk jo bekymret for, om de har et job i morgen. Er der grund til at tro på fremtiden? Og det har vi vidst fra dag et af vores. Det vi skulle nå i den her valgperiode, det var jo at skabe grundlag for, at der var troværdighed om dansk økonomi, skabt nye jobs, sådan at folk tør tro på fremtiden. Og det er i virkeligheden det, jeg tror, der bliver lakmusprøven. Hvis et flertal af danskerne er optimistiske i forhold til fremtiden, når vi når hen til valgdagen, så tror jeg også, at de vil sige, okay, så er det måske ikke helt åndssvagt, heller ikke, selvom vi tvivler lidt undervejs. Men Morten, jeg tror alle her anerkender jeres courage i forhold til reformdagsordenen. Hvad er det, hun kalder det? Thorning, reform, amok. Hvorfor løber alle vælgerne så over til Tulsendal? Jo, men det er jo fordi, at vi står i en situation lidt paradoksal. Nogle har, tror jeg måske også, du selv har været ude i en mellem sammenlignet med en periode der i starten af 70'erne, jordskredsvalg og sådan noget, at de to fløjpartier er store. Men der er jo en væsentlig forskel til det dengang og til nu. Det var, at dengang, der tilbød fløjene de store forandringer. I dag tilbyder de stillstand. Og det er klart, når man har været i en situation, hvor der er stormvejr, så synes man måske, det lyder attraktivt, om vimplen kunne falde lidt, og der ikke skete noget, og alting vil være i morgen, som det er i dag. Men sådan er virkeligheden jo bare ikke. Og det jeg advarer mod, og som vi som radikale jo hele tiden advarer mod, det er,
at tro, at politik handler om at følge. Det handler jo om at lede og gøre de ting, man tror på, og så se, når resultaterne kommer, om ikke det flytter vælgerne. Det tror jeg i sidste ende, at det vi bliver bedømt på. Men Morten, det lyder jo, det går med, at vi bliver bedømt på det, men der er bare ikke noget, der bakker synspunktet op i de meningsmålinger, der rigtig kommer. Lad mig nu komme jeg bare en halv millimeter længere ned i kisten igen. Altså, ikke fordi I skal være dernede, det er ikke det. Jeg siger bare, Løkke, der har jo været lidt problemer over i Venstre, som sagt. Målingerne tordner ned hos Venstre. Nu, i den værste af alle situationer, man kan forestille sig for Venstres tilfælde, så ligger blokkene nogenlunde lige for at være fair. Jeg tror, den seneste måling gav en lille forspring til blå blok. De er på vej op igen. Hvad er det, I skal gøre fra nu af og frem til valgdagen? Fordi man kan jo godt sidde og sige alt det, du siger, og egentlig også mene det. Men man kan jo ikke sidde bare stille og sige, nu kører vi lige direkte helt ned i bunden af kisten og ned i graven frivilligt, uden at gøre et eller andet. For det er jo den vej, det lidt ser ud til at gøre. I kan jo ikke regne med, at der er flere bilag. Hvor mange her tror, der er flere bilag, der venter? Nå, der er sgu meget. Nå, så behøver Morten ikke svare, så har vi allerede forklaringen, så skal det nok gå om et år. Men kan du følge mig? Altså, det er en farlig strategi, ikke at... Men du kommer vidt omkring i den analyse, for det er jo når både at komme frem til, at det sådan set ser bedre ud, end det har gjort længe, og så kan årsagerne være mange forskellige ting. Det er indviklet. Jo, men det gør det jo. Altså, og det handler om... anseelsen, altså troværdigheden omkring vores politik, og også kommer jo også udtrykt i målinger af de 2 statsministerkandidater for eksempel, at der er en klar bevægelse. Det jeg tror, der bliver eller der er 2 afgørende punkter, tror jeg, der bliver vigtigt at for os at få banket på plads. Og det ene er, at når Kristian Thulesen Dahl tilbyder stillestand, så er det jo kun indtil det bliver dårlige tider. Altså, det var jo ham, der sådan set sagde, nu kan vi godt lave en dagpengereform, og vi vil også gå med til en efterlønsreform. Men han ventede jo indtil arbejdspladserne fossede ud af Danmark, der gik dårligt. Og det tror jeg da ikke folk synes, at det er specielt trygt at vente med at træffe de svære beslutninger, til det går dårligt. Det er jo i de gode tider og på vej hen imod dem, at man skal forberede og bringe sig i form, så man undgår de dårlige tider. Så det er vigtigt for os at få slået fast, at den der lad stå til politik, det var den, der førte til, at Danmark blev ekstraordinært hårdt ramt af krisen, og ikke en løsning på det. Det andet, nok så vigtigt, det er, at den afgørende forskel bliver jo også, at vores ansvarlige økonomiske politik jo rummer muligheden for at sikre, at vi fortsat udvikler den fælles velfærd. At når vi bliver bedre til at behandle kræft eksempelvis, så har vi råd til at investere i vores sygehuse og vores sundhedssektor. At når der bliver flere ældre, så har vi råd til at tage os af dem. Og der må man bare sige, der er der jo en skillelinje. Fordi at det, som i hvert fald de fleste af de partier, der udgør Alternativet, de taler om, det er jo, at man skal have nulvækst, og det vil altså udhule den offentlige service. Og det er jo ikke det, vi tilbyder. Vi tilbyder et samfund, hvor der er vækst i den private sektor, men hvor den offentlige sektor følger med, fordi vi ved, at der vil være stigende pres for det. Men Kristian Thulesen Dahl tilbyder stillstand. Er det så det, vælgerne vil have? Fordi det er klart, han tager også nogen fra Venstre i øjeblikket, men han tager også nogen fra blokken og har gjort det. Er det en kritik af vælgerne? Er det dem, der ikke har indset visdommen i jeres politik? Hvad tænker du det? Ja, altså udover det med at bede en radikal om at forklare, hvorfor folk stemmer på Dansk Folkeparti, det er måske sådan lidt en udfordring, men ikke desto mindre, så... det går ud over dig. Jamen, det er det. Men jeg tror, at du først og fremmest skal høre det som en kritik af os selv. Ja. At vi har givet for lidt spil i forhold til det der synspunkt om at tilbyde, at det kan være i morgen, som det er i dag. Så der er en eftertanke et sted? Der er en eftertanke om, at vi er nødt til at komme ud og få forklaret, at den opskrift, der tilbydes, det var den, der bragte os i problemerne. Den, vi tilbyder, det er den, der har ført os ud af krisen. Så modellen er mere at få forklaret ordentligt det, man har gjort, snarere end at finde på noget nyt. Nu kommer vi jo, lad os sige vækstpakken, den kommer jo nu, og der er jo også en finanslov, der i øjeblikket er ved at blive forberedt, der kommer til august. Hvordan ser du det? Vi ved jo alle sammen, det sidste år frem mod valget, det er jo hat og briller tit, og det er svært at rigtig lave de store forlig. Hvordan ser du det finanslovsforlig? Bliver det gavebod herfra? Fordi, altså vi har lige hørt alle sammen Helle Thornings tale, ikke, derude. Det er jo velfærd versus besparelser. Det er det tema, der kører. Hun er svært at have det tema, hvis ikke man så også har lidt gaver med under armen. Sidder du derhjemme og pakker ind med dit ministerbord hav og gaver til danskerne her i forbindelse med finansloven?
Nej, jeg tror ikke, at vi kan bestikke danskerne ved pludselig og lade som om, at vi ikke stadigvæk er nødt til at føre en økonomisk ansvarlig politik. Det, som er overskriften for det, vi gør, det er jo flere job og bedre velfærd. Og derfor vil vi selvfølgelig fortsætte med at tage de initiativer, som vores økonomiske politik tillader os. Og derfor vil man også se selvfølgelig initiativer i forhold til bedre velfærd, fordi det er det, vi kan på den måde, vi har tilrettelagt politikken på. Men jeg tror også, man skal passe på med at tro, at nu går der cirkus i det hele og valgkamp i det hele. Altså, vi har jo på en eller anden måde levet lidt humlevins tilværelse, fordi hver eneste gang, vi har nærmet os et eller andet, så har I jo haft travlt med at sige, det der, det kan ikke lade sig gøre. Altså, så lykkedes det sådan set at få lavet et bredt skatteforlig i 2012. Jeg ved ikke, om du kan erindre, hvornår Socialdemokraterne og Venstrene sammen har lavet skattepolitik før. Det er mange år siden. Det lykkedes at lave en bred finanslovsaftale. Det er 15 år siden, at man gjorde det sidst. Så det lykkedes jo at få de her aftaler i land, også når det ser allersværest ud. Og derfor arbejder vi selvfølgelig også efter at skulle lave en finanslov i efteråret. Og den skal også være bred? Den må for vores skyld gerne være bred, men altså vi fremlægger en finanslov, og så vil vi jo selvfølgelig søge at få mest muligt af den igennem. Hvornår får Johanne lov at være med? Jamen, Johanne har fået... Hun er så ked af det, Johanne. Hver dag går hun på arbejde. Har du mødt hende for nylig? Jeg synes nu ikke, hun virker så. Og hun får jo aldrig noget. Hun fik en lille transportting i går, så jeg, men der er jo aldrig rigtig noget til hende. Altså, hun sidder der med 15% af stemmerne snart, og altså, du ved, hver 8. menneske herinde stemmer på Johanne. Der er mange triste mennesker derude. Hvornår lukker hende ind i en finanslovsforhandling? Jeg synes, formentlig af de samme grunde, som dem du lige nævner, der ikke nødvendigvis, at Johanne Schmidt-Nielsen virker så trist og kude, som du giver udtryk for. Men vi lukker endnu en gang gerne Johanne ind til bordet. Jeg tror, vi nåede 30, 40, 50 møder i sidste finanslovsforhandling, før at det så blev en anden løsning. Det gjorde det i sidste øjeblik. Ja. Men vi håber selvfølgelig på et resultat, og som sagt, vi fremlægger finanslovsforslag, og vi laver selvfølgelig det, fordi der i videst mulig omfang giver os mulighed for at gennemføre det. Er der meget konflikt i regeringen på det her punkt? Altså dels omkring det taktiske oplæg med finansloven frem mod valget, men også i forhold til regeringspartnerne. Altså der er jo ingen tvivl om, at Socialdemokraterne vil jo få ros af vælgerne, hvis de laver noget, en rød finanslov, så at sige. Og Johannes blodtryk vil sikkert også få det noget bedre, så hun ikke skal stå og være meget, meget sur, når det er gået galt. Ja, det ved jeg ikke. Sidst hun så sur ud, det var dengang hun lavede en finanslov, så man kan jo ikke være helt sikker på, at det er sådan, det går. Lad mig nu sige det på den måde. Hvad er jeres taktiske overvejelser, når I sidder inde ved regeringsbordene der og rører rundt i koppen og siger... Ja, det bliver mellem os. Kan du følge mig? Altså, vil vi ikke gerne vide det? Hvem er det, man tænker på i den næste runde? Jamen, når man er radikal, mener det radikale del af bordet, selvfølgelig. Jamen altså, først og fremmest, så er det jo velkendt, at vi synes, det er rigtig godt med bredt samarbejde. Og det synes vi i hele regeringen, og det har man også kunne se med de resultater, vi har skabt. Men vi er jo nu midt i nogle forhandlinger, hvor vi har alle partier om bordet, hvor vi er i den situation, at der er jo ingen, på trods af en meget bred vifte af initiativer, som ikke alle sammen er sådan nogen, der måske lige er populære, lige populære alle vegne i hvert fald med de 89 vækstinitiativer og nogle af beskæftigelsesinitiativerne. Alligevel så oplever vi jo, at alle partier sådan set ønsker at lave aftaler. Og det er jo det, jeg tror, der er en afgørende forskel til under VKO. Det er, at partierne agerer altså anderledes, når de ved, at der er en regering, der sådan set er klar til at lave aftaler med alle parter. Og ikke i forhold til finansloven, så indkalder vi det selvfølgelig alle og hører, hvad de siger, og så forhandler vi. Men jeg synes, at du skal jo være optimist med henblik på valget og hvordan det går. Det er jo dit job. Det er jo ikke mit job. Lad os nu sige, at Lars Løkke taber eller vinder valget, og der kommer en ny borgerlig regering. Nu har I jo lavet en fin tilbagetrækningsreform med den regering for, i 10, var det i 10, vi lavede det omkring, med dagpengereform og så videre, efterløn. I kan jo sagtens arbejde sammen med dem. Vil I gå ind i en regering af den karakter, når tiden kommer? Altså, hånden på hjertet. Nu er de lige snublet i Venstre, og så står vi lige her i 5 sekunder og siger, måske bliver I genvalgt. For en halvanden måned siden, der lå helt nede i kisten, låget var slasket i, og de sidste 2 søm manglede at blive slået fast, ikke? Så var det slut. Men nu er der lidt morgen, men der er stadig risiko for, at de andre kommer til. Hvad tænker I så i forhold til sådan en situation der? Nu tænker jeg på Dansk Folkeparti. Kan I samarbejde med Dansk Folkeparti nok til at kunne gå ind i en form for regering eller noget? Først og fremmest, så vil jeg bare sige, jeg tror
og det har jeg fastholdt hele vejen igennem, selv da I havde travlt med at lægge os ned i kisten og banke søm i, at det bliver et spændende valg. Det synes jeg, det har en tendens til altid at blive, og det bliver det også den her gang. Og jeg har jo slet ikke skænket det en tanke, at det kunne risikere, at vi ikke skulle fortsætte. Det virker så oplagt, at vi skal lov at fortsætte. Men nu hvor vi så alligevel giver mig anledning til at tænke højt her, så vil jeg bare sige, at der vil vi som radikale agere, som vi altid gør, nemlig at vi vil søge indflydelse, men i regeringen går vi ikke, når vi lige er gået til valg på at forme en anden regering. Morten, vi skal nå en sidste ting, vi er lige ved at være færdige. Vi skal bare nå en sidste ting, og det er det her med økonomer i Kraka og andre steder. Vi er jo altid optaget af det her med boligskatten. Og det er jo en plage. Der er mange økonomer, der ligger vågne hver evig eneste nat, og har gjort det i overvis. Fordi den er jo for lav. Altså problemet er jo lidt, nu har vi regnet lidt, Christian her fra Kraka har regnet lidt, og boligskatten i 2011 i snit, der fik folk, der boede i Gentofte, det er jo mig for eksempel, 13.500 i rabat på grund af boligskatten. Og i Haderslev fik de samme i gennemsnit 2.500. Så der er meget store regionale skævheder. Det andet er også, at det er konjunkturmedløbende. Altså den bliver jo, kan man sige, når det går rigtig dårligt, så stiger skatten og lægger en låg på. Og når det går rigtig godt, så bliver den mindre. Du er skatteminister. Vi skal også snakke lidt om dig som skatteminister, trods alt. Her kommer alibiet, finblædet. Radikale elsker jo snakken om at hæve boligskatten. Kommer I igennem med det, eller hvad? Har I mod til det? Situationen er jo den, at som du siger, vores synspunkt er jo velkendt, men vi lavede jo en aftale i 2012 for at få en anden skattepolitisk mærkesag igennem, nemlig lavere skat på arbejde, som gør, at det boligskatteområde, der er låst indtil 2020. Og så vil jeg også sige, at der er jo gode tidspunkter og dårlige tidspunkter, og lige nu har vi jo været igennem en situation, hvor der har været rigtig meget stilstand på boligmarkedet. Derfor tror jeg, at i dag vil vi sige, at man altså, det synspunkt er så parkeret ind til 2020, fordi på grund af det forlig, men det gør nok heller ikke så meget, fordi det vil være godt, om vi får løst endnu mere op, end tilfældet er nu på boligmarkedet, inden man tager fat om det. Men det ændrer jo ikke på, at pointen er god nok, at vores synspunkt er, at det er bedre at lempe skatten på arbejde, end at lempe skatten på ejendom. Og det er jo det, der er sket løbende over årene, og det er store fordelingsmæssige konsekvenser. Men vi må konstatere, at der er lidt langt til 90 mandater for det synspunkt stadigvæk. Så jeg simpelthen, altså personligt tror jeg aldrig, det bliver ændret. Det er jo hvad det er. Men I har givet op, lad os sige sådan. Nej, vi har lavet en aftale, som sikrede, at skatten på arbejde blev sænket markant, og nok noget mere, end nogen havde forestillet sig, at en SR-regeringen ville gøre. Og den aftale har vi lavet, og der har vi accepteret, at en del af præmissen var at låse ejendomsbeskatningen indtil 2020. 2020, det er jo lige om hjørnet, det ved vi alle sammen. Morten, et sidste spørgsmål. Vi skal ellers nå meget inden. Det bliver et forjættende år, hvor alt går i balance. På alle områder bliver det godt i 2020. Jeg tror virkelig, det bliver kanonfolkemødet i 2020 i det magiske år. Det bliver et vanvittigt år. Ja. Og det er så også det, hvor boligskatten den bliver ændret. Men et sidste spørgsmål. Jeg tror alle tror du på, at du står her efter et valg ved folkemødet? Det bliver så i hvad? 16? Som skatteminister? Ja, det har jeg hele tiden troet på, men jeg tror endnu mere på det en dag, end jeg har gjort tidligere. Tak til Morten Østergaard, skatteminister. Tusind tak. Og tak fordi I kom alle sammen. Halv 7. Der kommer Lars Løkke, der får vi lidt den samme snak, men nok med et lidt andet foretegn, vil jeg sige. Så tak fordi I kom, og vi glæder os til at se jer igen. Tak skal I have.